Chef julekalender 4. december. Velkommen til, velkommen til. Denne omgang, der vil vi gå bag om vores video, ikke lave penge, og se hvordan det foregik. Der ser jeg blandt andet en sød araber ved navn Fenar Ahmad. Fenar Ahmad. Kom on, what the fuck, man, jeg ikke er. Se med! Det var godt, det der. Den er mega sprød, den her, jo. Ja, med fødder, ikke? Mega sprød. Nice. Og så er der det her med fødder. Ja, præcis. Prøv at se. 5D normalt, men de har også et rigtigt, fordi hvis man holder med hænderne, ja, så holder man så tæt, ikke man så lille. Så bare det her, det er jo bare... Okay. Og så hold den der på hans ansigt, og så rejser han sig op og går ud af billedet. Du bliver bare sådan der. Og så klipper man til det andet, ikke? Okay. Herfra, synes jeg, ikke? Så man tager sine bukser på og sådan noget. Ja. Står han sådan der, ja, så finder han den der pump. Jeg synes ikke, man behøver sådan synderligt meget. Prøv at stille dig lidt mere med skulderen mod mig. Kan du gøre det? Kan du se det? Ja. Kan du også dreje spejlet? Give me your money, or I will take your life. Så det her, give me your money, Chimel, so I can... Du kan sagtens dreje herfra derop, hvis du vil det, ikke? Kind skal ned og indisk mad. Chamel, sund du betaler. Kjæt betaler. Ja, men Chamel, sund du mad. Hey. Du filmer. Jeg vil filme. Åh, hvad tak. Hvad hedder det? En anden ting er. Vi har hans ansigt, man spiller, ikke? Niklas! Er du klar? Ja. Okay. Bare kom. Værsgo. Og kig på ham. Julie. Ej, længere. En gang til. Nej, længere mig. Jeg kigger aldrig på dem. Så bare hiv hende tilbage. Og videre. Op. Lidt videre. Og så sov. Og værsgo! Hvad sker der? Skal vi gøre det samme hele gang? Ja. Skal vi kramme igen? Ja. Så lav du fucking beat til mig, når jeg siger det til dig. Så hop ind, gå ind. Men så joint den i hånden. Thomas, get me.